Velkommen til babyrytmik, lavet herhjemme, så det kan være, der kommer en kat forbi. Men sådan er det jo også hjemme i jer, man kan blive afbrudt, og det tager man bare med. I dag laver vi babyrytmik, hvor baby bliver liggende her på, enten på maven eller på ryggen. Jeg bruger min pælefant, som jeg altid starter med. For ligesom at starte på den samme måde, og vi slutter også af på den samme måde. Hvis I ikke har set Intro til Babyrytmik, som er på den her kanal, også vil jeg anbefale, at I ser den, før I går i gang med den her babyrytmik. Men mindre selvfølgelig, at I har prøvet babyrytmik mange gange før, så er det også helt fint. Udover pælefanten skal vi bruge et tørklæde. Jeg har sådan en sifontørklæde. Men det er ligegyldigt, hvilken tørklæde I bruger. I kan i princippet også bruge en stofble, eller hvad I nu har af tørklæde. Så har jeg også et par bolde. I behøver kun at bruge en, hvis det er. Det er en god idé, hvis I har en bold, der har lavet forskellige stoffer, så der er nogle forskellige kontraster, baby kan mærke. Men igen, I kan bruge hvilken som helst bold, men den skal være blød. Den her, den har lyd i. Det har den her også. Igen, det giver noget ekstra stimulering af sanserne, jo mere der er forskelligt der er at føle på, høre og det hele. Og så skal vi også i dag bruge en bil. Det kan være en hvilken som helst bil. Det er sådan set ligegyldigt, bare den har en størrelse, så baby ikke lige får den alt for meget ind i munden. Man kan, hvis man ikke lige har en bil ved hånden, så kan man bare bruge hænderne i stedet for. Men det kommer I til. Som sagt starter vi altid på den samme måde. Så jeg starter med pælefanten sangen. Og her gælder det om, baby skal ligesom mærke, når nu det er babyrytmik, vi skal til at i gang med. Det kender jeg godt. Så derfor starter vi på den samme måde og slutter på den samme måde. Så vi siger, hvem hopper hen ad vejen? Det gør pælefanten. Den vil så gerne lege. Vil du være med? Her må baby selvfølgelig meget gerne gribe ud efter elefanten. Jeg vil så gerne lege, vil du være med? Og du må gerne røre ved mine store ører. Og så vil jeg høre, hvem jeg leger med. Jeg leger med Trine, for det hedder min dukke. Jeg leger med Trine, jeg leger med Trine og med hendes søde mor. Men nu skal jeg smutte. Det er tid til at trutte, for nu skal jeg putte, farvel, vi ses igen. Så sætter man elefanten, eller hvad man nu vælger at starte med, lidt væk, så den er ude af øjne, ude af sind. Så næste vi starter med, det er den øjne, øre, næse, mund. Der rører vi ved alle de ting, vi nævner i sangen. Når vi skal ud af armene, så laver man et let tryk. Ud af armene, nuller fingrene, når vi når helt derud. Det samme gælder med benene. Man laver et let tryk, og ud af nuller tæerne til sidst. Men vi starter, siger. Øjne, ører, næse, mund, kinden, den er rød og rund. Øjne, ører, næse, mund, kinden. Øjenkontakt med jeres baby, at I er i øvelsen sammen med baby. Selvfølgelig baby vil reagere på, at I rører forskellige steder, men sørg for, at I har kontakten, inden I går i gang med sangen. Jeg tager den lige en gang til, så siger øjne, ører, næse, mund, kinden, den er rød. Amen.
Så næste sang, vi skal i gang med, det er Lille Peter Edderkop, og den kender I jo sikkert godt. Hvis I er i et tosprogligt hjem eller et tresprogligt hjem, og Lille Peter Edderkop findes på jeres modersmål, så syng den gerne på jeres modersmål. Når man træner tidlig sprogstimulering, så er det vigtigt, at man bruger det sprog, man selv kan bedst. Så hvis der er nogen af de sange, vi synger her, der findes på jeres modersmål, så tag den på det sprog i stedet for. Ja, så siger vi, kravler vi op af benet, så vi, Lille Peter Edderkop kravlede op af muren. Så kom regn, og sørg for, at baby mærker det hele vejen ned og kom. Så kom regnen og skyllede Peter væk. Og så varmer solen hele kom. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede atter op. Den kan vi lige tage igen. Så vi siger, Lille Peter Edderkop kravlede op af muren. Så kom regnen og skyllede Peter væk. Så kom solen og tørrede Peters krop. Lille Peter Edderkop kravlede atter. Så skal vi have hjulene på bussen. Og der er mange vers, og vi tager dem lige alle sammen. Eller de vers, jeg kender i hvert fald nu. Så vi starter ned ved benene, hvor vi siger, hjulene på bussen drejer rundt, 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 rundt. Hjulene på bussen drejer rundt, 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 gennem hele byen. Hvis man har en lidt større barn, der enten gerne vil være med, eller måske også har behov for lidt motorisk træning, så lad gerne barnet selv lave de her ting, køre rundt med benene osv. osv. Så storebror eller storesøster kan sagtens være med i den her, specielt den her sang. Og så åbner og lukker døren i bussen, så vi siger, dørene i bussen siger åbne og lukke, åbne og lukke, åbne og lukke. Dørene i bussen siger åbne og lukke, gennem hele byen. Så skal pengene klire, og så tager vi hænderne ned under babys numse og klir, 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 så vi siger. Pengene i bussen siger klir, klir, klir. Klir, klir, klir. Klir, klir, klir. Pengene i bussen siger klir, klir, klir. Gennem hele byen. Og så siger folkene i bussen, de siger goddag, goddag, goddag. Så tager man modsat arm og ben. Så siger folkene i bussen siger goddag, goddag, goddag. Goddag, goddag, goddag. Goddag, goddag, goddag. Husk kontakt til baby. Folkene i bussen siger goddag, goddag, goddag. Gennem hele byen. Og så siger de farvel. Og det er så modsat arm og ben, så vi siger, folkene i bussen siger farvel, farvel, farvel. Farvel, farvel, farvel. Farvel, farvel, farvel. Folkene i bussen siger farvel, farvel, farvel. Gennem hele byen. Og nu sætter jeg mig lige om. Viser jeg lige her. Så jeg sidder sådan her. På knæene, fordi så kan jeg rejse mig op. Og jeg flytter lige lidt rundt her. For nu er børnene i bussen, de er smadret, smadret og frække. Så derfor skal vi løfte baby op. Det gør vi ved at tage fat om kropstammen, det vil sige hernede omkring hoften. Så løfter vi op og rejser os op. Jeg bliver lige siddende, så I kan se det ordentligt. Men så holder vi simpelthen baby med hovedet nedad
og holder fast om hofterne, og så vi siger vi børnene i bussen, de er smadre frække, smadre frække, smadre frække. Børnene i bussen, de er smadre frække, gennem hele byen. Og så tager I baby ind til kroppen, og jeg kan ikke lige vise det ordentligt her, men laver ligesom en koldbøtte ned, støtter hele vejen ned, ned og ligge, og kommer helt ned og ligge. Jeg skal nok lige vise koldbøtten igen på et senere tidspunkt, men som sagt, fat om kropstammen, helt ned ved hofterne og løfter op. Mærk efter, om baby synes det er sjovt. Hvis baby synes det er sjovt, så svinger man lidt vildere fra side til side. Hvis baby ikke synes det er sjovt, så kan man lige tage baby ind til kroppen, så de lige mærker for den der kropskontakt. Så prøv igen. Så er der lige her til sidst. To vers mere. Og hvis baby er blevet en lille smule utryg med hovedet nedad, så er det næste vers godt, for det er nemlig søde lille mormor, der siger kysse, kysse, kysse. Der kysser man så baby. Og det hele, som man siger, søde lille mormor siger kysse, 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 kysse. Så kysser man selvfølgelig bare hele kroppen. Så søde lille mormor siger kysse, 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 gennem hele byen. Det sidste vers, det er busserne i byen kører frem og tilbage, og så siger vi frem og tilbage. Hvis baby har spændt op i benene og ikke lige vil bøje den, så nuller bag knæene, så plejer de lige at give efter, og så er de både, så vi siger busserne i byen kører frem og tilbage, frem og tilbage, frem og tilbage. Busserne i byen kører frem og tilbage, gennem hele byen. Så skal vi have Mester Jakob. Og der kan man sige, at Mester Jakob er ikke så meget, der umiddelbart lige passer på nogle bevægelser. Så der handler det egentlig mere bare om, at vi aktiverer følesanserne i kroppen. Så vi kan gå op lidt ligesom med lille Peter og siger, Mester Jakob, Mester Jakob. Og så er det sådan, sover du, sover du. Så tager vi fat i hænderne. Så skal vi trille fra side til side. Og her er det vigtigt, at baby kommer helt om på siden. Og helt om på siden. Nogle baby vil ikke rigtig bevæge underkroppen, så bare hæve til. Lige så forsigtigt, så de kommer helt om på siden og ligge. Det er vigtigt, at de får den der bevægelse fra siden til siden, og hele kroppen kommer med. Man kan, hvis helt umuligt, så lige give en lille skub bag. Men hvis jeg... Så hører du. Hører du, hvad klokken? Hører du, hvad klokken? Slipper vi, og så siger vi... Bim, bam, bum... Bim, bam, bum. Den tager vi lige en gang til, så vi siger Mester Jakob, Mester Jakob, sover du, sover du. Hænderne. Hører du, hvad klokken? Hører du, hvad klokken? Bim, bam, bum. Bim, bam, bum. Altså næse kendt til sidst. Så skal vi have fat i en af boldene. Hvis man har en far eller storebror eller storsøster, der gerne vil være med her, så kan man med fordel have med her, for vi skal trille bolden lidt frem og tilbage. Men vi starter med, at baby kommer om og ligger på maven. Baby løfter så automatisk hovedet, men det kan min dukse jo selvfølgelig ikke. Hvis I kan se, at baby begynder at blive lidt træt af at ligge på maven, så bare lige kort om på ryggen igen, og så om på maven igen, for automatisk løfter baby så hovedet igen.
Men vi starter her med bolden. Lige vis bolden her frem foran hovedet, så baby ved, hvad det er, der sker nu her. Og så tager vi op på hovedet, så vi siger, bolden triller rundt på mit hoved. Bolden triller rundt på mit hoved. Den triller, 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 triller. Triller den afsted. Og så triller man den afsted. Og hvis man har en at spille med, så kaster den en, triller den anden bold herhen. Den tager den. Bolden triller rundt på min ryg. Bolden triller rundt på min ryg. Den triller, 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 triller. Nu triller den afsted. Og så triller man igen. Man må gerne lave et let tryk. Man skal selvfølgelig ikke trykke hårdt ned, men et let tryk, så det bliver sådan en blid babymassage nærmest. Så tager vi ned under den ene fod. Så. Bolden triller rundt under foden. Bolden triller rundt under foden. Den triller, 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 triller. Nu triller den afsted. Og den anden fod. Bolden triller rundt under foden. Bolden triller rundt under foden. Den triller, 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 triller. Nu triller den afsted. Og så skal vi lige have baby om at ligge på ryggen igen. Se. Bolden triller rundt på min mave. Bolden triller rundt på min mave. Den triller, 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 triller. Nu triller den afsted. Wee. Og her baby må selvfølgelig gerne gribe ud efter bolden, eller have en anden bold, og lidt, mens baby ligger på maven og leger med. Igen, meget gerne, alt hvad der ligesom sætter gang i motorikken er godt, så det gælder om baby må gerne gribe ud efter noget, tage fat i noget. Samtidig med, at vi stimulerer sanserne, følesanserne, ved at køre rundt med bolden på kroppen. Så skal vi have fat i tørklædet. Og det her, det er endnu nogle sanser. Og det er jo derfor, blandt andet den her, det er derfor, det er så godt. Hvis baby kun er i ble, eller altså helt uden ble også, så mærker de på hele kroppen, både med boldene, men også med det her med tørklædet nu. Her kan man, hvis man kender en flyvesang, eller noget musik, man synes passer til, så kan man sætte musik på. Det kan jeg ikke af rettighedsgrunde, så jeg spiller ikke lige musik. Men ellers så brug tørklæde, så baby mærker luften hen over kroppen. Eller mærk tørklæden helt ned over kroppen, så kører hen frem og til igen. Baby må meget gerne gribe ud efter tørklæde. Og så kan man jo også sige, kuk kuk, kuk kuk, det er simpelthen lege med tørklædet, sørg for at sanserne bliver stimuleret enten med luft, der kommer hen over kroppen, eller tørklædet, der ligesom kører ned langs hele kroppen. Og lege lidt frem og tilbage. Måske et par minutter, hvad en sang lige passer til. Men lær nu forskellige, som sagt. Hvis baby griber ud efter tørklæde, så lad baby gribe ud efter tørklæde. Put det i munden, det er også fint. Det hele træner motorikken. Og det er det, det handler om her. Så skal vi lige have Oles nye autobil. Den har jeg ikke brugt så meget før, jeg har overhovedet ikke brugt den før, så det er egentlig noget nyt, jeg vil prøve her. Men baby skal om at ligge på ryggen. Jeg tager lige baby ned lidt her, ikke? Og så kommer man med bilen. Oles nye autobil kører i timen 8 mil. Tøf, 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 tøf. Tøf, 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 tøf. Igen. Giv baby lyst til at gribe ud efter bilen, ikke?
Så kan vi starte ned med foden. Bilen, den er rød og rund. Dufter rød og fin. Dufter aldrig af benzin. Tøf, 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 tøf. Tøf, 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 tøf. Altså, den kan skyde en vældig fart, når den får en rigtig start. Tøf, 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 tøf. Tøf, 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 tøf. Og igen, hvis man er to om det, sammen med baby, så kan man køre bilen frem og tilbage, eller flere biler frem og tilbage, når den, så man siger tøf, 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 tøf. Tøf, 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 så man kører bilerne frem og tilbage. Så her er det både om at køre foran baby, så baby får lyst til at gribe ud efter bilen, men også aktivere følesansen på kroppen. Leg er frem og tilbage. Og se, hvad I kan finde på. Find gerne på forskellige måder at bruge bilen. Og også alt efter, hvor stor baby er. Hvis baby godt kan holde bilen, måske endda køre lidt med bilen, så lad endelig baby gøre det selv. Så baby er med, får lyst til at bevæge ting, gribe ting, tage fat i ting. Og så er vi sådan set ved at være færdige for den her gang. Jeg slutter altid af med en sang, der hedder Vi går i ringen. Så hvis I er flere derhjemme, der er med til det, så gå rundt i en ring sammen. Nu er jeg bare lige kun mig. Men man tager baby op i armene og går rundt i en cirkel. Det gør jeg jo så ikke lige nu. Men baby kommer op og sidder, og så siger vi går i ringen, vi går i ringen, vi går i ringen, kom bare med. Og så hvis man går i en cirkel sammen med nogen, så siger man, gør ringen større, gør ringen større, gør ringen større, kom bare med. Hvis man som mig bare er alene, så gør det ligesom jeg, at man ligesom gynger baby frem og tilbage. Så man siger, gør ringen mindre, gør ringen mindre, gør ringen mindre, kom bare med. Og så, vi siger farvel nu, vi siger farvel nu, vi siger farvel nu, vi ses igen. Og det var babyrytmik for den her gang. Min duk ser godt nok lidt slidt ud. Hun er også næsten 40 år gammel. Men det her, det var en babyrytmik på, ja, en lille halv time. Gentag gerne sangene, tag dem alle sammen to gange, hvis det er det, I vil. Den næste babyrytmik, jeg kommer til at lave, der står vi op med baby i de fleste af øvelserne. Så det vil blive lidt noget andet, og I kan kombinere de forskellige sange på kryds og tværs for de forskellige babyrytmikker. Men det var den her for den her gang. Vi ses igen!